skabt den nordiske union sammen. Og til foråret, der bliver min søn kong Erik forlovet med prinsesse Filippa af England. Og så er der ingen, der våger at gå i krig mod os. Deres Majestet, jeg kommer rett fra Groudlands. Jeg mødte en mand der. Kong Oluf. Min søn er død. Olaf døde for 15 år siden. Der er nogen, der prøver at ramme os. Men de ved ikke, hvem de udfordrer. Hun hedder Erik. Han er adopteret fra Pommern. Ring ham her til. Jeg vil se ham. Mine herrer, tillad mig at spørge om deres navn. Jeg er kong Oluf Håkonsson. Hvem er det, som sitter på min trone? Hvem er du? Den eneste sande konge, der er her, han sidder lige præcis på tronen der. Hænger ikke en mand, vi ikke ved, hvem er. Den mand er ikke din søn. Du gav ham en smuk begravelse. Ja, men jeg så ham aldrig død. Du og Erik har hele Nordsøbakken. Vil du se det hos ud? Havde jeg slæbt et æsel herinde nu, så ville du tro, det var din søn. En mor, der ikke kan genkende sit eget barn. Jeg prøver at finde ud af, hvad der skete den dag, min søn døde, Jens. Du husker da, hvem jeg er? Hvad? Jeg er bange for, at vi ikke kan styre det her. Jeg er ikke bange for nogen.